Jens Ingame er præsenteret i samarbejde med Shark Gaming. Goddag, mit navn er Jens, og i dag er det en gang tid til at gå ingame i Minecraft. Den sætning tror jeg nok, jeg skal igennem et par gange. I dag er det endnu en gang tid til at gå ind i... eller jeg skriver mig i hvert fald. Så sidste gang, som vi jo husker, så blev vi lidt skuffet omkring, hvor lidt vi fik ud af det her ned i den her fantastiske grotte. Eller den viste der jo så at være knap så fantastisk. Så jeg tænker så nu, at vi prøver at gå lidt videre rundt ud i et nyt form for eventyr. Men først skal jeg lige have det shit, som der er derovre. Mad indeed. Man kan aldrig få nok af kul. Specielt når vi er i en verden, som der minder om det fra 50'erne. Eller i hvert fald for den tid inden elektronikken i hvert fald. Hvis du vil have elektronikken, så skal vi over i noget... Hvad hedder det nu? Alt det der med, hvor du kan bygge maskiner, som du kan få ting til at transportere fra det ene side til den anden. Hvad hedder det? Reddit? Noget andet, jeg ved det ikke. Men jeg skal måske bare op igen, lige op og finde mit hus endnu en gang, så jeg er sikker på, at jeg ved, hvor det er henne. Pis. Og så måske ligesom tage en eller anden rute derfra til en eller anden grotte i nærheden, stort set finde en ny grotte og stort set finde et nyt eventyr. Videoen skal jo handle om et eller andet, så perfekt. Ja! Freedom, motherfucker! Bitch. Hvis jeg husker korrekt, så klogt som det jo nu kan lyde, så skulle jeg gerne mene, at mit hus var i den her retning her. Eller var det nu også det? Jeg synes, jeg genkender lidt det her fra sidst. Går jeg hovedet den rigtige vej? Noget siger mig, jeg ikke rigtig gør. Åh, crash you some in the wrong neighborhood, motherfucker. Og der får jeg vildt sådan pænt meget. Lad os nu se, hvad der vi finder frem til fra den her vinkel. Det ser lidt bekendt ud i hvert fald. Gør det ikke? Jo, det gør. Tror jeg i hvert fald nok. Jo, Vincenten, jamen se det der. Her er vi alle hestene igen. Oh, ja, ja. Og æsler. Ja, de lever stadig. Indtil videre. Så okay, huset. Ja. Fint nok, så fik vi lige lavet os nogle flere torches, så vi er klar til at gå ned under jorden igen og stadig vide, hvor i alverden der vi er henne. Eller det ved vi måske ikke, men vi kan i hvert fald se, at vi ikke ved, hvor vi er henne. Skal måske også have få skaffet mig en kiste mere. Eller også bare være kommet af med alt det her ubrugelige ting, som jeg har fundet. Men måske prøve ligesom at gå en upgrade op måske, og så få lavet mig et eller andet ud af jern den her gang. Iron pickaxe, jamen se engang. Ingen vil modstå mig nu. Eller nej, alle vil modstå mig. Eller, jeg vil ikke modstå nogen. Jeg fucker shit op, det er det, jeg siger. Fint nu. Jamen, nå, pis. God timing, da jeg lige pludselig er månen, der skulle gå op ned af, jeg skulle ud og lege Frodo, men, fuck it. Okay, vi tager altså lige Louis, en pre-adventurous lure, eller hvad man kalder det. Jeg burde måske også lige forordne mit hus, nu da jeg er i gang. Eller nej, jeg tror måske heller, jeg vil bruge den her video på ligesom at opgradere lidt på mit hus, og måske også få skaffet mig en eller anden form for baghave. Det er en ting, som jeg nød rigtig meget før i tiden, da jeg spillede Minecraft. Det var sådan, at jeg var en farmer, kan man sige. Jeg brugte rigtig lang tid på at skaffe en hel masse weed. Og så ryge det, og sådan så jeg senere kunne skaffe noget korn, slikke jorden og få lavet mere korn. Eller frø, eller hvad man den kalder det, jeg ved ikke. Men det kunne måske være sjovt at også gøre den her gang her. Eller i hvert fald gøre med det her hus. Så hvis jeg nu først sådan der, så ligner det eller andet i hvert fald. Ligner så godt nok stadig en firkant, men det ligner noget. Okay, så hvad jeg har tænkt mig, jeg vil skaffe så nu her? Jeg vil skaffe mig en hel masse frø til at ligge under jorden, så jeg kan få lavet mig noget korn, altså en kornmark simpelthen. Så vil jeg skaffe mig noget træ, sådan så jeg måske kan gøre mit hus større. Og få lavet mig en form for plankeværk omkring, sådan så dyrene ikke kan komme ind og fuck op med alt mit shit. Og måske også lige noget glas, så jeg kan få nogle vinduer i det der hus der. Det ser lidt halvkedeligt ud, hvis jeg selv må sige. Hvor starter vi så henne? Korn, ja, sikkert. Og det får man jo, som I kan se, seeds, det får man fra højt græs. Men det behøver jeg måske ikke at forlade til jer mennesker, fordi det er jer mennesker, der er eksperter i det her spil. Fuck dig, græs. Du er ikke værdig til at være med i min video. Heller ikke dig, æsel. Det er virkelig noget af en græsmassakre, vi har kørt det her. Få noget heavy metal oven på det, så skal det nok give en eller anden form for speciel scene. Jeg er en omvandrende majtasker. Bare uden tasker, fordi jeg er ikke en pige. Haha. Okay, sådan omkring 40, det skulle jo være fint nok til i hvert fald at få sådan en opstartningsfarm i hvert fald. Det kunne være meget godt. Men hvor det så bagefter, det var at få skaffet sig noget træ. Solen er allerede på vej ned. Det var hurtigt. Ah, en ny dag til træhugningen. Og når man er træhugger, hvad skal man så bruge der? Man skal naturligvis bruge en fucking økse. Så lad os se, hvor de træer de befinder sig. Jeg skal bare snakke med dem. Der. Target acquired. Spisepause. Og så videre. Nej, vi går bare i gang.
Det slår mig lige pludselig, at jeg kommer til at cutte rigtig meget ud den her video her, fordi det tager lidt tid at hakke træer og høste seeds og alt det, der sænkes der. Som I jo ikke nødvendigvis behøver at lide for at skulle vente på, at, ja, at jeg når så langt. I'm a lumberjack and I'm okay. Jeg smadrer et træ, og så fortsætter jeg til det næste. Wait, fuck! Hvor fanden kom det fra? Wait! Der! Gemmer sig væk and shit. Hallo? Nej, kom her, kom tilbage. Fuck, du er grim. Det er sgu klart, du gemmer dig væk herude i skoven. Jeg vil ikke have de andre zombier ser på mig. Jeg vil vise mit udseende. Ligner en villager. Nu ved vi da i hvert fald, at hans mor, hun har haft lidt travlt i The Village. En zombie-mor, som der endte i The Village. Og var sammen med alle de andre villager. Og så mødte hun så en villager. Og de blev forelsket. Hver deres slags. Zombiens far. Så zombie-damen og villageren, de gemte sig alene. Væk fra alle de andre mennesker. Men så lige pludselig så opdager alle villagerne og zombierne så dem. Så vi har den her store her af zombier og villager, som og bare battler hinanden, som var det i Braveheart. Kæmpe stort blodbad, hvor at zombie-damen hun så blev gravid. Lige en sidenote, at og så fødte ham her, som vi så lige har mødt, som så rendte rundt herude i skoven, fordi at det ville hans forældre gerne have haft, skulle være sket. Godnat, børn. Håber, det var en god godnat-historie. Har jeg nok træ nu? Det tror jeg måske, eller ikke. Ikke direkte nok, men i hvert fald, men nok til i hvert fald at få lavet en form for plankeværk af en slags. Oj, der regner med træer. Pino, jamen lad os da gå hjem og begynde at lege byggemand Bob, og så se, hvordan vi kan komme ud af med den nye baghave. Hvor fanden er vejen hjem? Jeg tænker mig, at jeg har det godt. Jeg smadrer en zombie, og så pisser ham i ansigtet med hans baghistorie. Okay, fino. Jamen lad os da få startet et sted. Åh, det skal ikke rigtigt. Nej, det er rigtigt. Det er jo sådan der. Sticks and stones may break my bones, but Minecraft... Det er stadig ikke. Et plankeværk, hvordan fanden er det, man gør det? Internet, hjælp mig! Selvfølgelig. Eller det havde jeg fuldstændig ikke gættet, men okay, fedt nok, så ved vi det. Okay, så hvis vi nu tager, hvordan skal den være, hvis vi nu, ved ikke. Okay, vi skal lige i hvert fald, det ser dumt ud. Sådan der, i hvert fald indtil videre. Solen er allerede ved at gå ned. Fuck, de her dage begynder at skulle gå hurtigt. 3, 4, 5. Ikke det sådan, nej, det er 4, er det 4? Jeg kan huske, om det er 4 eller 5. Det er sådan ligesom rækkeviddet på vandet, hvor meget det kan gøre vådt. Og jeg skulle gerne mene, det var 4. For en sikkerhedsskud, så har jeg lige 4. Så 1, 2, 3, 4. Så er det den der. Derfor skal vi simpelthen have vand hele vejen nedad. Åh, fuck, så blev det mørkt. Så skal jeg få lyset, der sådan ændrer sig. Solnedgang, nat. Solnedgang, nat. Solnedgang. Ja, det er nat. Surprise, motherfucker! Fuck! Wow! Goddag her, creeper. Jamen, en god morgen til dig også. Shit, du fucker ikke mit fuck op. Jeg fucker dit fuck op. Ja. Hvem er det, der rigtig fucker her? Fuck tart. Okay, jamen, hvor jo finset det ender, det er jo et lidt spørgsmål, hvor meget seed jeg har. Så måske en idé ligesom at få det sat op med det samme. Hold en kæft. Arbejder. Fino. Okay, og så nåede vi så langt. Og så nåede vi så langt. Righto, fantastisk, hvor ser det fancy ud. Vi er rigtig blevet farmere nu. Fino, jamen så fik vi så den fantastiske have op at stå, og nu kan vi lidt madre os selv med den form for brød, som vi så har fået af det her, Kristus. Æslerne er stolte af mig, prøv at se dem. Ja, hej æsel. Men jeg tror, jeg stopper den her video her. Tusind tak, fordi I så med. Jeg tror, i næste video, så får vi simpelthen huset lidt mere op at stå, så det passer lidt til den her fantastiske 5-stjerners baghave. Husk nu som altid at kommentere, rate, subscribe, og så ses vi altså igen i næste gang. Minus. Wow.